været langt omkring. Til København. Med mad og våben. Hvad får du for det? Det er noget, der skal gøres. Ellers sulter de, siger Svend. Svend Gynge. Han kan få det til alt, hva'? Stil hesten ind hos Knud i Råby og se, vi tilbringer natten på Jons Hoved. Det var da pokker til sted at sove. Vi skal ikke sove. Vi skal være onde drømme. Jeg tager din kappe. I parret. Du er en heks. En hævn skal komme over dig og dine forbandede venner. Hvordan bedømmer I stillingen København, Svend Gynge? Alle er med i forsvaret. Men chancerne er ikke store, så længe svenskerne behersker resten af landet. Men pas på, skoven rømler med svensker. Ikke bange, Junker Rud. En adelsmand er aldrig bange. Nej, det er mere mærker jeg. Jeg takker jer, Gynge Høvding, fordi I er kommet til. Jeg vidste, det måtte være dig, der har forstået noget, hvis hun har bedt som hjælp. Tja, hvad skal vi stille op? Yndige jomfru. Er det alt for farligt at bære sådanne perler? Hvis du nærmer, skal din kæreste komme til at undgælde for os. Nyen i fast, Svend Jøringer! Du ska bli nummer 100.